Lørdag den 10. juni 2017 afviklede Grindsted Speedway Klub en speedway-turnering i Danmarksserien for 500 cc-ryttere. Det foregik på Kærgård Speedway Arena, og der var tilmeldt en gruppe på i alt 20 ryttere. Der var deltagelse fra Brogst, der kører i gul, fra Holsted, der kører i hvid, fra Holstebro, der kører i blå, og så var der Grindsted, der kører i rød. Det var igen muligt at køre speedway helt, som vi plejer på den årstid. I ugens løb var der jo desværre sket det, at på grund af de store regnmængder, så var der adskillige løb rundt omkring i Danmark, der var blevet aflyst. Og det stiller naturligvis klubberne og deltagerne og planlæggerne over for nogle gevaldige udfordringer i det, man skal have indplaceret de løb, der blev aflyst, i de løb, der i forvejen forefindes. Og da vi befinder os i maj-juni måned, så er der jo fuld gang i etableringen af de løb, der skal afvikles. Og når der så sker aflysninger på grund af dårligt vejr, så stiller det naturligvis udfordringer af en vis mængde. Men om et øjeblik er vi klar til at prikke hul på heat nummer 1 her på Kærgård Speedway Arena. Og der startede her første heat, hvor vi i rød har Lasse Frederiksen, i blå Morten Risager, i hvid Niklas Clausen og i gul Mikkel Salomonsen. Jeg skal lige tilføje, at der var noget uro ved startsnoren, som betød en omstart. Og Niklas Clausen fra Holsted, han blev tildelt en straf, der bestod i, at han skulle starte for 20 meter pladsen, der ligger bag ved startlinjen. Det er naturligvis at foretrække frem for en udelukkelse i det, man dog trods alt har mulighed for at erhverve nogle point, selvom man skal starte 20 meter bag ved selve startstedet. Omvendt stiller det naturligvis også nogle gevaldige krav til køren, for han skal jo se, om han kan nå op til hans kollegaer forrest i feltet. Men det er Morten Risager i blå, der er lagt sig i front, og hans placering vil naturligvis betyde, at Holstebro kan putte 3 point i deres pointboks. Og det gjorde han faktisk her. I heat nummer 2, der har vi i rød Jakob Bukhave, i blå Kenneth Jørgensen, i hvid Sebastian Mortensen og i gul Mikkel B. Andersen. Der sker desværre det, at Sebastian Mortensen han styrter, men han kommer ikke til skade, og han får sig selv bragt væk fra banen. Så heatet det får lov til at fortsætte. Og det er Jakob Bukhave, der har lagt sig i front. Men han er bestemt ikke alene om at ville have førstepladsen. I det Mikkel B. Andersen forsøger at nå op til ham. Men Jakob Bukhave, han har styr på tingene, og han vil, hvis ikke der sker forandringer af væsentlig art, erhverve sig de 3 point, som en heatsejr giver, og det skete her. I heat nummer 3, der har vi i rød Peter Karker, i blå Dennis Petersen, i hvid Sam Jensen og i gul Lasse Børtner. Og det er Peter Karker, der er lagt sig i front. Der ser heller ikke ud til at være problemer for Peter Karker. Han vil på vegne af Grindsted erhverve de 3 point, som en heatsejr giver. Og det gør han faktisk her. I heat nummer 4, der har vi i rød Emil Engstrøm, i blå Michael Wissing og i hvid Martin Steen Hansen og i gul Frederik Petersen. Der sker dog det, at Emil Engstrøm han styrter, men der bliver omstart af samtlige 4 rytter, og det er den, der er i gang for øjeblikket. Og der har Emil Engstrøm bragt sig i front.
og han ser også ud til at have styr over feltet. I hvert fald så ligger han bekvemt forrest. Og det er jeg helt sikker på, at passer Morten Pedersen, holdlederen for Grindsted, særdeles godt i det holdet ud af 4 starter har haft 4 heatsejre, eller 3 heatsejre. Og det blev Emil Engstrøm, der vandt heat nummer 4. I heat nummer 5, der har vi Rød Nick Agertoft. Han har også lavet en forseelse, som udløser, at han skal starte ned på 20 meter pladsen. I blå Jakob Højmark, i hvid Patrick Josen og i gul Emil Børtner. Og det er Emil Børtner, der har lagt sig i spidsen. Emil Pørtner, han kan køre her i mål, som sikker vinder af heat nummer 5. I heat nummer 6, der har vi i rød Lasse Frederiksen, i blå Kenneth Jørgensen, i hvid Sam Jensen og i gul Frederik Petersen. Og det er holdstedkøren Sam Jensen, der har erobret førstepladsen. Og han har også fået sig etableret et passende forspring, som han bliver ikke så nemt at indhente for de 3 øvrige i feltet. På andenpladsen der ligger Lasse Frederiksen på vegne af Grindsted. Men det er stadigvæk Holsted som Jensen, der hentede de 3 point. I heat nummer 7, der har vi i rød Jakob Bukhav. Vi har i blå Morten Risager. Vi har i hvid Martin Steen Hansen. Og vi har i gul Lasse Pørtner. Lasse Pørtner udgår på grund af motorskade, men heatet det fortsætter, da han er bragt sig uden for banen. Og det er Martin Steen Hansen, der har erobret førstepladsen. Og den bliver umiddelbart svær at hente for de øvrige rytter, i det Martin Steen Hansen plejer at være en stabil rytter. Det er stadigvæk Martin Steen Hansen, der på Holsteds vegne kan indkassere de 3 point. Det skete her. I heat nummer 8, der har vi i rød Peter Karker, i blå Michael Wissing, i hvid Niklas Clausen og i gul Mikkel B. Andersen. Det er også en omstart. Men det er på grund af, at startsnoren den går ikke rigtig op ved den første start. Og så blev den annulleret, og derfor kører man så heatet om her. Og det er Mikkel B. Andersen på Brogst, der har lagt sig i front. På andenpladsen, der ligger Peter Karker i rød. Men Mikkel B. Andersen, han har fået sig et fint forspring, så han er næsten sikker på at kunne score pointene. Og det gjorde han faktisk der.
I hit nummer 9, der har vi i rød Emil Engstrøm. I blå Dennis Petersen. Han bliver dog udelukket på grund af styrt. Og i hvid Sebastian Mortensen. Og i gul Mikkel Salomonsen. Og det er Sebastian Mortensen, der har lagt sig på førstepladsen, mens Emil Engstrøm, han ligger på andenpladsen i rød hjelm. Og det er stadigvæk Sebastian Mortensen, der ligger i front, og Emil Engstrøm på anden pladsen. Og Sebastian, han kørte her i mål, som sikker vinder af heat nummer 9. I heat nummer 10, der har vi i rød Nick Agertoft, i blå Jakob Højmark, og i hvid Patrick Josen, og i gul Emil Pørtner. Patrick Josen ser ud til at have fået slået sig i passende hul, så han ligger i front. Og derfor kan han om et øjeblik tilføje 3 point til Holsteds pointboks. Og det gjorde han faktisk der. Det er slut på første afdeling. De efterfølgende 10 heat kommer på næste film.